MC's Fight Night præsenteres i samarbejde med Metro Express. Velkommen til en velfortjent finale deltager. Han kommer herop i det røde ringhjørne, og han hedder Elbanovic. Runde nummer 1 i dette års finale. Det første emne, det er lektiehjælp. Yo. Skole, det er noget, som jeg mestrer. Der er fandme ikke nogen, der skal lave mine lektier. Og det er ting, som jeg fortæller. Jeg vinder 40.000, og så kan jeg opsige mit job som lektiehjælper. Yo, så jeg er stadigvæk den bedste. Må ikke de andre rapper, de snart har lært lektien. De har nemlig snart lært lektien. Lad være at stille op til Fight Night, når man møder Esben. Ja, yeah, sådan det er. Jeg synes stadig lektiehjælp, det er lidt klær. Yo, og jeg kan det shit. De andre er en bad pick. Jeg vinder 3-0, er det ikke matematik? Yo, for jeg har en god lyrik. Min modstander har en rimelig grim fysik. Yo, og jeg ved, min modstander er et kæmpe kvej. Hvis han skal vinde, så er der nogen, der skal hjælpe dig. Yo, jeg er den bedste. Også når vi snakker lidt om en lektie. Jeg er utrolig klog. Jeg vinder 40.000. Min modstander kan ikke engang købe en skolebog. Han kan ikke engang købe en skolebog. Og det er ellers noget, man har brug for. Det skal I stole på. Ja, yeah, så er det klart, det er det, der sker. Ja, for kun 13 taler på Fight Nights karakterark. Ja, 13 taler. Han kører 13-skalaen, simpelthen. Velkommen til, Janus. Vi har et emne til dig. Hvis din far giver dig lov. Jo, jeg giver nogen en røv, og jeg er sgu ikke brug for at spørge nogen om lov. Jo, men jeg rapper det bare, han er herinde i aften, så lad mig sige tak til min far. Jo, tak til min far, for vi burde alle sammen sige tak til de mennesker, der har skabt os. Jo, jeg er så vild. Tak til alle dem, der arbejder min stil, jeg mener. Jo, for jeg er ret så slem. Den stil, de andre kommer med herind, jeg skabte den. Jo, for det er det sjoveste. Op ind i aften behøver jeg ikke få lov til. Jo, for jeg er den coolste rapper. I behøver ikke give mig lov. I må alle sammen gerne bue af mig. Jo, for jeg har vilde tekster. Fuck om I buer af mig. Det skyder jeg en hvid pil efter. For jeg er helt begavet, så I kan gøre det. Jeg er fuldstændig ligeglad. For jeg rapper det. Hvor jeg bringer det. Finder hele lortet. Behøver ingens tilladelse. Jo, det er sådan det nat skal gøres. Jeg vinder til det, der kan lade sig gøre. Jo, og I kan sutte mig en skud ud til den dame, jeg kom ud af. Men jeg er ikke den største nar. I rører mig bare ikke, fordi jeg mistede min mødom før min far, motherfucker. Han er iskold. Ja. On fire, altså. Lige meget hvad der sker i aften, så har Janus Forsling bevist, at han har altså... Ja. Nogle big cojones. Ja, lægger sig ud med publikum. Ja. Lægger sig ud med publikum. Ja. Så kommer næste anden runde. Yo, du er lidt til grin. Du er upopulær, så du må snart flytte som en beduin. Yo, så det er klart nok, at de alle skal vide. Det er ikke en ørken, men han går damer tørre i skidet. Yeah, så fuck om du tør det, makker. Jeg ved, at du gør dem tørre end en fucking ørken. Yo, og lad mig forklare dig. Din mor er så tyk, at hun fylder hele Sahara. Yeah. Du er for grim. Jeg kan tage ned i fucking Sahara og sælge sand. Og så har vi også prøvet det efter i dag. Den første Fight Night finalist folk de burer af. Yo, så er det klart når du er for grim. Homie Elbanovic, du ved jeg er den mand. Yo, homie jeg tager dig ud, det bliver halvstor. Din chance for at vinde er mindre end et sandkorn. Så det er sådan det er. Jeg synes ikke at Janus er blær. Nej, så er det klart jeg hammer fed. Jeg rapper led. Det er ikke mig de andre skal rappe med. Yo, så er det klart du siger klamme ting. Han bliver herreforpustet på sin ørkenvandring. Homie du er ikke mega fed. Han er så dum at han dehydrerer og vælger at lægge sig ned. Nicolas, han er fandme god. Han har den i aften, ja. Det har han altså. Lad os høre hvad der sker. Sko der knæver. Motherfucker, du kan slå nogle koldbøtter, men du er bare fuld af lort, ligesom Paul Slytter. Jo, vi siger tillykke for, du fik punchline af Morten, men vinder ikke, og det der skoen trykker. Jo, mit shit er det fedeste, det der skoen trykker, og homeboy, du ved det. Homie, vi tæller ned, din sko trykker, men fuck hans retning, han kan vandre helvedes til. Jo, jeg ønsker, du hænger dig i din snørbånd, du taber i aften, og du kan ikke gøre det om, du kan ikke gøre det om. Finalister blevet buet af. Has
hashtag Sundstrøm. Yo, homie, jeg kan tjekke det. Og kan du huske, hvordan den fucking finale endte? Yo, for jeg er så pissesyg. Skud til déjà vu. Yo, jeg siger, det er et déjà vu. Yo, fordi du er ikke alt for slem. Du er min assistent, og den finale, det sker fandme igen. Yo, det er sådan, det går. Når jeg kommer ind og poster, du er ikke så fucking hård. Yo, han ender med at tørste. En tur i ørkenen mod mig, jeg fatter ikke, han tør det. Yo, men jeg bringer det rap. Den spasser er tabt, og det er så sandt, som det er sagt. Jeg elsker, at han bare råber. Han råber bare. Jamen, det var faktisk rigtig, rigtig godt, det han leverede der, Janus Forsling. Ping-pong-rum. Ja. Yeah. Mix de rapper til hinanden fire linjer ad gangen. Om sko, der knæver. Du er et lille dyr fra zoologisk haver. Jo, jeg poster de gode ord. Janus fødder er for små til at gå i mine fodspor. Jo, gå i dine fodspor. Jeg gider ikke at lytte til dig, for det var ikke det gode lort. Homie, jeg smækker den rapper. Han er mere kikset end sokker i tennissandaler. Jo, hans stil er for dårlig. Sokker i sandaler, ved du mest om det? Sådan noget, du går i. Jo, jeg ved det ikke, det sker at fortælle. Men finale vandt jeg allerede over Pelle. Jo, og det er virkelig flot. Det er kliché, det vil sige, du allerede har givet op. Jo, for du er en bøssenør. Det er lidt ligesom ud i ørkenen, for homeboy er løbet tør. Jo, jeg er løbet tør. Nej, for min stil, den er sød som smør. Jo, homie, du får fladdi. Jeg kunne give runden op, men hey, jeg vinder stadig. Jo, du vinder stadig. Nej, det gør du ikke, og det er det, som der gør mig så happy. Jo, og du kan tjekke det, bitch. Jeg gider ikke at lytte til dig, for det er identit skidt. Men du har ikke ligefrem en kæmpe pik. Jeg vinder i aften, så det er mig, der bliver legenden, bitch. Jo, så det er klart, jeg rapper fucking godt. Hvorfor er han så sur? En anden plads er da også flot. Ham der, han er den største sol. Jeg bager over dig som ørken sol. Homie, jeg dræber den rapper. At han vinder i aften er som at sælge sand i Sahara. Jo, han snakker om en ørken sol. Vil du klæde dig ud som pige, skal vi have en større kjole. Jo, Elbano Beats rapper virkelig godt. Det er hiphop, damn, du har en lille krop. Jo, du siger, jeg har en vilde krop. Men homie, jeg er lige så real som Fox. Homie, du kan være min assistent. Du siger, en anden plads er så fin. Og jeg er glad for, du er glad for den. Jo, jeg kan rime i 18 dage. Han var real som. Hørte I så, hvad han sagde? Jo, så er det klart, det fortjener en deling. Du siger for meget, der ikke giver mening. Jeg gider ikke at høre på Brock Esben. Hvad med at klinge dit øre, Fox? I må forstå det. Fuck alt, han sagde hans runde, for jeg har vundet det. Og det her, det er mit arbejde. Endelig vinder Elbanovic Fight Night. Det er så overlegent at kalde sig selv som vinder allerede inden afgørelsen, ikke? Ja, lad os nu se. Der er ingen tvivl om, hvor favoritværdigheden den ligger lige nu. Men som det har været hele aften, det er dommerne, der sidder med billetterne. Det er dem, der bestemmer. Lad os nu se. Ja. Kom her. Yes. Nu skal vi altså finde vinderen af MC's Fight Night 2015. Alle sammen op at stå. Kom så. Så får vi lige hypet. Det er det her, det fucking handler. Igen rigtig god ringleder-stil. Ja, Uffe. Så kan jeg fortælle, at vinderen af MC's Fight Night 2015, han hedder med dommerstemmerne 3-0 Elbanovic! Så blev det Elbanovic aften, og i fantastisk suveræn stil. Det er helt fortjent, det der sker lige der. Hans vej til finalen, den var hård, men han gnavede sig igennem den. Prøv lige at se ham. Ja, yeah, han er så glad. Og nu kommer han med til Olli, som altså vandt MC Fight Night 2013. Og var det Strøm, der lige kom op i ringen der? Det tror jeg, Strøm, som er blevet nævnt adskillige gange. Ja, det så jeg ikke lige, men det kunne det godt have været. Og man under ham det. Man under ham det. Han har været så tæt på det bælte så mange gange. Nicolas Kawamura, svar mig lige på, var det den rigtige vinder? Sådan som kampene har været fordelt, sådan som seedinger har været, så ja, det er den rigtige vinder, der står med bæltet der i aften. Han har været så sikker hele vejen fra sin første battle i kvartfinalen, hvor han stod over for Nord, som han jo bare vejede af banen.
han et Clash of the Titans mod Pelle i semifinalen. Og der trak han sig helt snævert sejrigt ud. Og var dermed også favorit, da de stod i finalen. Da han stod over for Janus Forsling. Og der beviste han altså virkelig, at det var ham, der skulle vinde. Ja. Ingen tvivl om, Janus Forsling har fremtiden foran sig. Ingen tvivl om det. Ham skal vi nok høre mere til. Men aftens vinder, det er El Barnovic.